YouTube. I dag vil jeg vise jer, hvordan min hund Perle ser ud. Det er min hund Perle. Hej Perle. Det er et nyt halsbånd, den har fået. Hvad der står? Diva. Perle er ikke nogen diva, men altså. I må ikke lige se her. Telefonnummer. Men det er en lille hund, sød diva. Ikke Perle, du lille diva. Nå, ja. Yeah. Og det her, det er brændeovnen. Den kan varme. Det er dejligt. Nå, vi ses. Hej, hej.